Black Ops med Fredholm, som I kan se her. Men det der med også nogle andre. Jeg har sådan andre med i pakken, som I kan høre. Og i går, der fik jeg Galil. Jeg har fået den i level 11, så ja, det er meget fedt. Jeg tror, vi kommer til at livestream en time i dag. Og nej, så I kan se her, jeg har fået 20 headshots med den. Den er ret god, når du rammer. Men ja, jeg er klar, Fredholm. Bare start. Det er da nødvendigt. Ja. Tony, mute lige også. Ja, vi muter dem lige. Undskyld, I ikke kan se det endnu. Ja, vi muter. Kan du ikke lave Ariel mode? Vil vi starte, Lukas? Ja, jeg har muted dem. Hvad skal det være? Skal det bare være Team Deathmatch? Undskyld, I kunne se. Ja, bare tage, ja. Men ikke hardcore core. Fordi hardcore det er bare et skole, så Galil ikke særlig god. Og jeg har min hund ved siden af mig her igen. Hun hedder Silke. Jeg har to. Men lige nu ligger hun bare lige her og sidder. Og i går, der kunne I se min, hvordan jeg var, da jeg fik en lille jævn der. Aaaaaah! Jeg tænkte, det røg bare ud af det hele. Det lød så sådan her. Aaaaaah! Jeg fik en lille, og jeg fik en lille, sådan lød det. Så ja. Men altså, jeg er glad for, at jeg fik den. Den er rigtig god, når man rammer. Rigtig god. Nej, to spillere mere. Bare kick. Bare mute dem. Jeg har allerede mute dem. Åh nej, jeg vil tage joiner. Join lige dig. For helvede, jeg er dum. Nej, jeg joiner dig igen. I just want to roll it. Jeg sætter lånen op musik på. Det bliver ikke så højt. Nå, vi kommer imod hinanden. Rip. Nå. Ja. Rip. Sæt lånen og musik på. Ja. Ja, det skal være sådan lidt sjovt musik, lige vi kommer imod hinanden. Nå, det her, det er rolly. Ja, det er også fint. Some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Når vi får 800 subscribers, så kommer der giveaway. Og hvis I ved, hvordan man... Og husk at dele videoen med alle jeres venner, hvis I kan lide den. Lide den, hvis I kan lide den. Familie, mor, far, dine venner, alle dem, du kender. Rolly. Og jeg skal bruge Razor Back. Og hvis I kan se, så lige nu, der klædte jeg mit kammer faktisk ud. Det klædte jeg meget ud. Fordi at... Ja, det gør det. Den bliver at sige, så kammer jeg, så klædte jeg ud. Okay. I don't want to knock out of the room. Not it. Yeah. No, yeah. Oh, okay. I'm going to get some money. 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 I'm going to get Hvorfor kommer du altid bagfra? Hvad? Kan du sige mig det? Nu kan jeg se en bag. Hvorfor har jeg ikke matchet på mig? Nej! Jeg var på min to kæs på Wave, man. På Wave? Nej, du er så klam! Jeg lover dig lige din galille. Næ? Har du taget dem? Ja. Jeg slår dig.
Han er god. Fuck, der var en eller anden, der slog mig. Det mener du er godt, tak. Jeg er rigtig dårlig til højde. Aquarium, den er meget godt. Nej, jeg så dig komme derover igen. Du skal ikke bruge min polygon. Fuck dig! Ja, tak. Fuck, det var det. Ej, det var altså et pick away den her gang. Du får mig så på brændet. Ej, det er nu. Ej, double kill! Fuck af med dit double kill. Hold da kæft, så kommer jeg lige præcis det samme sted. Så har jeg HCXC. Ah. Walla, walla, walla. Har du også fået ultra kill? Ja, en gang. Sidst fik jeg kortfilt i en video. Boom! Alle siger nok, hvis det var mig, de kunne se spillet, så var jeg dårlig til at ramme. Så tager jeg min teammate fra. Det gik meget godt for dig. Hvorfor? Der er ikke, du står i vinduet med den der N78A. Kom fra, det skal jeg gøre. Hvorfor? Fuck, se bad. Nej, du flam, røvhul. Du går kun efter mig, fordi jeg har galen. Nej. Jo. Jeg flækker også mange andre. Ja, tak. Jeg fik mig, jeg får ham. Du flækker dig kun mig. Så er du fandme igen. Okay. Du kommer til at prøve for mig. Har du tæt på at dø? Ja, og du også. Ja, nej. Hvorfor? Det er da bare rigtig dårligt. Headshot! Giv mig et headshot! Så står en lige foran mig.
Exit rep HZXT. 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 Ah! Double kill! Jeg fik MC multibombe. Jeg så der kom ud. Jeg blev flashbanget, og hvorfor man lige var for dig? Jeg ramte dig så mange gange, jeg fik i hvert fald din teammate. Det mener du ikke, vel? Ja, men jeg flashbanget dig to gange. Jeg kunne fandme ikke se en dyt, jeg skød bare. Jeg havde ham der. Jeg var lige bare for dig. Cheat så meget. Nu vil jeg bruge VMP. Jeg skal på sommerferie i morgen. Fedt. Skal du bare være hjemme i huset, eller? Nej, jeg skal også på sommerferie bare i morgen. Tak for din galille. Nej, overhold. Så tager jeg bare min M16. Nej, man kan ikke tage den. Så tager jeg bare min M16 på. Så tager jeg bare min M16 på. Hvad fuck er det? Nu må det være en M16. En M16? M16. Ej, det gør det. Boom. Nå, nu har jeg M16 tabt. Du har lige givet mig min M16. Ja, det hjælper os helt vildt meget. Fuck. King Rovhold. Jeg er kommet på første plads, mener du ikke, vel? 18-19. Jamen, jeg fik flere kills end dig. Vi begge to du døde 19, jeg døde 14, jeg fik 21, du fik 18. Ja, ja, jeg har spurgt lortehold. Prøv at se, hvad de andre fik. Kan du se, hvad jeg mener? Ja, vi har det dårligste hold, du siger sgu ikke noget. Du vandt. Til lige stille. Ja, mand. Hvad vil du gøre? Ved det gøre? Ved det? Han sidder bare som om han har kæmpe på stående Winterslev, han kun har en lille dolk. Ja, det går meget godt lige nu. Galilla er bare den bedste gun. M16 er rigtig lort. Ja, nemlig. Jeg skyder mig selv, Silly. Hvis jeg dør igen. Kan dem der livestreamerne? Altså dem der, er der overhovedet nogen der ser med til at blive? Nej. Ikke nu. Vent, det kan vent, gå lige ind i partiet. Ja. Og så gå ind på... Vent, undskyld, jeg ikke kan se. Gå ind på partiet. Så gå ind på partyindstillinger. Og så gå ind på tillader, at din stemme bliver delt, og så tryk på tillader altid. Det står den allerede til. Okay, så kunne de godt høre dig. Det var mere fordi, så ville de nemlig ikke kunne høre, hvad du sagde. Initiating access now. Not gonna fry my DNA. Negative. Ident. Profit. Code level access granted. Active firewalls disengaged. Alright, mate. Hvad fanden sker der? Vi er ikke på samme hold. Ja. Yeah. Er vi ikke? Mm-mm. Tror jeg ikke. Nu må det kraftedme stoppe. Nej. Du der bare lige videre. Silke? Nej, fint. Du har en, der hedder Maga Masu. Nå, musiktid.
Ej, nummer 2, det var altså en god en, den der nummer 2, den. Ej, jeg glemte at tage FMJ på min galinde. Ej, jeg bruger M6 Steam lige nu. Og ham deroppe i vinduet, han kæft og en skid. Du tager ikke min galil. Nej, lad være, du skal tage den. Jo, jeg skal. Nej, har du taget den? Ja. Haha, den er rigtig lort, tak. Hold nu kæft, prøv at se. Hold nu kæft, fuck, I har fået ham, der bruger kniv, mand. Hallo, jeg har guld til den her. Du se dig! Du dør lige! Ej, jeg tror ikke, du har nok den der pistol. Men jeg ved til ikke, hvad for det er godt, jeg skal bruge. Jeg bruger koden. Ja, det var ikke den. Hold da kæft, den med pistol. Hvad er der? Der var fandme nogen, der fik mange kælder til at sige dig. Fuck dit team! Åh, jeg var til at headshot! En af mine venner på PlayStation er egentlig hacker. Så hacker han bare, så vi altid har UAV. Eller den anden, hvad hedder den? Kækkes. Hater. Ja, hater. Så har han bare hele tiden den på, fordi han hacker. Så spiller vi Black Ops, og så har han bare hele tiden den på. Flækker han så ikke også alle? No. Flækker han ikke alle også? Ja, han quickscopper. Han kom på sådan der uhørende sniper. Og fløj. Haha! Loser! Dræbte ham med en M78A. Easy med en Nordicon. I camper jo som noget. Ja, det skulle da godt. Det er så virkelig. Så det er meget, meget godt at hente, hvis du ikke er død. Aaaaaah! Jeg har Marshall og Lisa. Hvem er topper lopper? Hey, fuck ud. K-com! Han er dum. Ja, topper lopper. Du larmer altid. Kigger du ham? Eller lige bare... Vi må ikke skyde sig til op, bare fordi, at jeg sagde... Ej, jeg dør, dør, dør! Mere kæmpe. Så der, så du bare kan. Åh, jeg ved, hvor han bliver. Au. Sådan, jeg fik dig. Fuck dig. Minigun! Jeg mener, det er en grønkel. Så double kill var der en, der fik ligesom med mig. Så skal vi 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 så skal vi. Jeg har aldrig været bedre af mig, og så er jeg nødt til at det var da ikke noget, jeg ville have til. Jeg ved ikke, hvor jeg ville have til. Au! Så står det bare på. Så står jeg...
serious spike in. I am the one, that don't need no guns, okay, respect up on the street. And then he said, I'm the and move up the club, so please pick up the family. Ah! Yes. No! Du warst ein Zettel-Dude! Nein, er war ein Zettel-Dude, er hat mich in der Lüse bei. Du rammst mir ihn da. Glaub mir, die Sniper. Hardscope-Ass! Ich hab erzählt, dass du Hardscope-Ass am Ende bist. Den Nerven sehen das sehr nice, wenn man das nicht. Das haben wir nur wirklich gesagt. Das ist sehr nice. Ich kann ja feminine für mich so. Jump shot a wallbuster. Du Spawn-Treiber! Ja, Spawn-Treiber! Da habt ihr zu. Ja, ich bin... Nein! Der Spawn-Killer da. Garui, warte mal, naja, Mann. Jetzt können wir. Vorher, ja, na, wirklich Gott. Wer wäre hier, bitte, Kill? Ist da. Oder Gaut habe ich nicht da. UAV inbound. Teammate Kick von Bader. Power course is the map. Nein! Aber lieber für UAV. Ich habe die HCXD. Ich habe Power Call, man. Ich habe die HCXD. Ich habe die HCXD. Ich bin den Gun. Der Kick war öfter am Schild, der Fick mal schießt. It's a party. I just fuck scared of skate for the mark. Na, ends the battle, he's in there. Sniper, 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 sniper. I hold him in kift. Skate kill my hold him kift. Yeah, yeah, we need your. Yeah, let's wait with this. Then live stream. Come for internet. Okay, wo ist die Bande hier für die Hand? Ja, und und. Yes! 5.4. Jetzt war für. Ich hab Burst gone, died. Yeah, von dir, what the big age is. Randhammende. Randhammende. Mr. Killer Hope. Hvor lang tid er der til, du skal i seng? For lang tid til. Men hvad tid går du? Hvad tid går du? Hold op, vent, jeg skal lige sige noget til mine viewers. Alle de andre, der måske ikke ved det, men hvis I har set alle mine videoer, hvis I har set en af mine første videoer, eller hvis, nej, jeg tror ikke engang, jeg har det i en video, men så jeg bor i et andet land, hvor vi er 6 timer foran. Lige nu her er det faktisk eftermiddag. Jeg må godt, det lyder sindssygt. Ja, landet hedder Singapore, det ligger i Asien. Så ved I det. Jeg skal sige, du er asiater. Jeg skal i seng om sådan 7 timer. Nej, jeg skal i seng om. Jeg skal have min FMJ, FMJ. Nu laver jeg masker, ven. Den her behøver jeg ikke. Jeg skal i seng om 12,5 time. Wow, jeg vil så meget have den der pistol. Ja, den der nye pistol, der er kommet. Den er virkelig god. Men jeg er den eneste af mine venner, der har Galil, Galil, Galil.
gør lille fucking lort. Tino stemme, det ved jeg godt, den er god. No, it's good. Boom! Okay, og nu laver vi lige hurtigt den der clan DLC, hvis vi kan gøre det. Bruger vi DLC? Dive! Jeg kom til at skrive det forkert. Hey, skal vi ikke gøre det sådan, så vi bruger kun melee weapons i hele det her game? Så, nu får du flæk. Jeg har nemlig ikke melee weapon på. Så er du også dum. Er alle dine klasses bare med Galile, bare og vi må hinanden igen! Ja, vi er de eneste i partiet! Men har du egentlig GTA? Nej. Jo, du har. Eller... Nej, det er mit storebror, jeg spiller, fordi jeg ikke orker at købe mit eget. Nå, vil du så kunne spille det bagefter? Nej, for han bruger det. Nå. 360! Lidt kammerkultur. Jeg tror ikke også lidt på. Jamen, du kommer altså fra Simon. Du får med en af dine teammates. Tror din teammates, der kommer fra siderne. Det sker altid til mig. Fint nok, jeg bruger kun midi, hvis jeg overhovedet har et på. Vi siger kun pistol. Okay, kun pistol. Kun pistol og sniper. Kun pistol og sniper. Jeg har det så på SVG. Så har jeg pistol og sniper. Du må bruge sniper og pistol. Og Marshall er jo en pistol. Ej. Ja. Marshall 16 er en pistol. Jeg ved ikke om de gør det, men min teammate sidder nu, der kommer helt sikkert ind. Roll and kill. Ah! Fuck, min teammate, hun er død. Vi vil lige gøre med en krig. Kom on, bare plukker mig. Jeg havde så som det er MR killer. Kobo. Men han er sgu det virkelig god. Det er det derfor jeg hader ham, når døde jeg af ham igen. Jeg elsker ham. Han er min bedste ven i spillet. Boy cake. Hvorfor kan du dø? Jeg sagde dog, jeg skulle lige til at sige, at du kan ikke bombe mig. Og så kommer der af med bombe og bombe mig. Okay. For nu er jeg med at bruge sniper og en pistol, okay? Nej. Hvad? Nej. Ej, nu må du fuck af, der MR killer, mand. Nå, skulle du ikke have fået et kill, så du dræbte mig igen. Det her kan måske hjælpe. Hey, man må ikke slå. Det må jeg ikke sige det til. Kan du ikke gå over i vinduet, så vi kan stå og snipe? Vinduesnipe, den skal elske jeg bare have. Jeg er jo ikke, jeg dør hele tiden. Hvorfor får jeg hitmarker? Hvorfor får man hitmarker på et tilskud? Ej, din tumpelrovn. Jeg var ikke herude at komme. Ja, ja, så kom jeg her i level 36, der han dræbte dig.
advised. Hostile lightning strike targeting active. Hostile lightning strike targeting active. Ah, fucking why am I cool to piss, man? Han står noob på mig. Han står noob på mig! Jeg vidste bare, han står noob på mig. Men jeg havde marge på, så... Nej, men der var en, der står noob på mig, så det måtte jeg. Hvad er det? Der er en, der står noob på mig. Det er fordi, jeg lå noget, så kommer der ind fra siden, ikke? Og så har jeg min marge, eller det vidste han ikke. Jeg drejer mig rundt, så ser jeg ham, så slår han mig, så tager jeg min marge, og så plukker jeg ham. Ja! Så er der fandme en, der fik triple kill med den der. Det mener du ikke, teammate? Det mener du ikke. Ej, nu må du stoppe. Man bor sgu da ikke furbo på et fucking lise her. Det hedder han. Get trolled! Hvad? Hvordan ramte jeg ham ikke? Han er sgu dårlig. Han er sgu dårlig. Hvorfor skal hende der altid være så klam? Vi har 44, jeg har lortet team. Nærmere er det mig, men altså. Man kan kun 5 kills, fordi vi skal på skrive. Fordi jeg dør helt tiden. Det er kun quickscopes. Det er kun quickscopes. Ja, ja. Nu må godt du bare lade have det. Bagefter sidder vi i en sniperkamp, hvor der ikke er nogen, der kan forstyrre os. Hostile UAV spotted. Det kunne vi godt. For jeg er ved at blive rigtig træt af det her shit. Headshot nu. Hostile UAV above. Hostile care package overhead. Oh shit, I'm Cerberus. Cerberus! Hostile counter UAV is online. Ja, tak. Jeg har 5 kills, du har også 5. Du har 5 kills også. Du er død 20, jeg er død 10. Sorry, du har 5 kills, jeg også. Men det rammer mig lige ind ad dør. Ind ad dør bare. Nu døde du 21. Nej, jeg lever. Jeg starter en custom, okay? Ja, jeg lever også. Oh. Og der skal være 17 til 1 på. Nej, ikke 17. 10. Jo. Nej. Så kan vi ikke spille. 17, så er det sjovere. Ja, der skal være 17 til 1 på. Jeg har sendt 10 ting. Nej. Jo, det er sjovere. Jamen, så kan vi ikke spille. Nå. Spiller jeg mod bots. Vil du virkelig gerne have 17 ting på? Ja, kan ikke klare det uden besøg. Fint nok. Sikke, hvad fanden laver du? Den ligger bare og slikker sig selv, så jeg bare sådan, hvad fanden sker der? Okay. Headshot, hvis du rammer headshot, får du 25 points, og hvis du får et kill, får du 25. Så ja. Så ja, det er sådan. Det er sådan. Nice. Okay, ja. Er det game rules? Og hvorhen er det minimap der konstant? Sådan. Skal vi starte banen til monitor, eller hvad? Nå. No. Skifter du banen? Jeg er så dårlig til sniperkrig på hånden, det kan jeg slet ikke klare, mand. Du må bruge concussion,
Og du må også godt bruge Tomahawk. Hvem må man også bruge? Tomahawk. Du må ikke skille mig ud, hvis jeg tager det her sigte på. Så jeg er klar. Jeg står. Sådan. Jeg ved ikke, hvorfor de skriver Nuke 3 Town. Det er fordi, at det er ligesom... Det er fordi, til sidst kommer der jo på en måde den der eksplosion, ikke? Mm-hmm. Og så kan det godt være, at de mister internet, og så skriver den bare 3 for E. Det kan jo godt være, at E bare den forkerte vej. Ja. Men i Black Ops 2 hedder det Nuke Town. I just wanna roll it, roll it, roll it, roll it, da da da. Fuck, vi skal have noget musik på for det her. Nej, der er ikke mere strøm på. Nå, lige meget. I just wanna roll it, roll it, roll it, roll it, da da da. Da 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 da. Free for all. Oh, wow. Okay, du må ikke skille mig ud, fordi jeg har det her sigte. Du bliver sikkert så sur. Du bruger ikke. Jeg skifter, hvis det ikke er godt. Har jeg lige en hardscope? Siger du, der rammer headmarker med ene? Ej, fuck, hvor klap. På ene. Men så tager du min sniper. Cross map, nej, concussion! Concussion! Okay, nej, det er slet ikke godt. Fuck, nu står der stille, man! Ja. Kom her. Okay, jeg tager Ilo. Du hacker. Jeg må godt gøre newbie til det her, men så er det fandme irriterende, at jeg ikke engang kan ramme dig. Jeg får altid headmarker. Jeg til en party. Det gør jeg bagefter. Hey, seriøst. Jeg må ikke komme på Tomahawk. Det er nukes. Ligesom dig, der bruger elo, eller hvad? Det er det, man får. Jeg rammer det i min stik. Det mener du ikke, det er du var et hardscop, ikke? Nej. Hvad fanden rammer de der skid, ikke?
Fordi du ikke er lige så god som mig. Se du. Ja, jeg har lige sagt. Jeg sagde heller ikke, du ikke sagde det. Jeg sagde, siger du. Du skulle da have det kappet. Jo. Jeg skulle da bare sige du. Det er ligesom ærter. Kun ærter i klassen. Man kan spise ærter. Du er ikke, fordi jeg har overdrive. Få den hit, Martha. Du kan godt mappe det på konstant, ikke? Ej, fuck dig. Men det kan man sgu da ikke. Nå, nu tager jeg elo på. Cross map. Ej. For det første bruger man ikke elo på en locus, og så bruger man heller ikke sin quest. Det gør jeg. Jeg har bare taget alle de ting på, du ikke kan lide. No scope. Jeg har bare taget alle de ting på, du ikke kan lide. Så er du at komme ned i mit spawn. Nå, fordi jeg måtte bare dræbe mig. Du løber også om til mig. Jeg blinkskubber og rammer dig ikke der. Dit internet, det er mit internet, det er skide lort. Ja. Du lægger virkelig meget for mig. Så kan jeg få min skidt for mig. Det mener du ikke, du rammer sgu da jorden. Du lægger ikke hos mig. Kan du ikke skrive? Jeg har fundet meget. Du rammer jorden, når du rammer mig. Men jeg fandt ramte det der. Ja, der du ramte du himlen, i stedet for at du ramte mig. Jeg sad også, hvor der fandt ramte. Hvor der fandt rammer jeg. Jeg har slet ikke taget mods på. Hardscope. Jeg hardscoper ikke. Jo, du gør. Det er der hardscope, du igen. Jeg hardscoper ikke. Jo, og det er derfor, du har gjort, så man ikke kan kick hele pæben. Næh, ja, hallo. Du kan godt se den. Du gider bare ikke. Hardscoper jeg. Ja. Så skriv ned i kommentarerne, hvis I tror, jeg hardscoper. Der er jo ikke nogen, der ser med din dumme klap. Jo, det kommer de til. Tro mig. 30 views bare på en video. Du gider bare ikke at se den. Du tror bare, jeg har det. Som jeg ved, nej, du har var så god, hva? Du tror jo, at du ikke har. Nej, der var så god, hva? Ja. Læg dig, mand. Så, vi begge to rammer jo helt meget. Ja, jeg stod bare stille der. Det er helt sikkert, du gik til side til side. Se, der stod jeg stille. Prøv at se. Det mener du ikke. Så se, dig der hardscoper, mand! Jeg hardscoper sgu da ikke! Jeg quickscoper. Jeg er bare alt for god, derfor skal jeg det. Det der var ikke hardscope, men det var det der. Nej, det der. Ikke nogen af dem. Hej hej! Fuck! Det kan du skal ikke pige. Åh! Vil du
den samme hardscope? Ja, yeah, det der var et hardscope. Næ, jeg spørger, vil du se mig hardscope? Vil du se mig hardscope? Nej, for du er så lort til. Jeg kan ikke finde ud af hardscope. Tro på det. Nej, jeg også. Men du sagde, at vi skulle quickscope, så... Der er quickscope også. Hvis du har hardscope, se lige selv. Tror du? Hvis jeg har hardscope, men jeg skulle også have fået dig lige der. Det kunne jeg ikke have gjort, fordi jeg skulle have hardscope. Det kunne jeg ikke have gjort. Dårligt. Er du hardscope? Hardscope er ikke til. Sikkert du skal du. Sikkert hvis du hopper ned, så sikkert du gør ikke. Hvis du hopper ned, så lukker jeg det ikke. Jump pig. Jack. Sikkert til stille. Hvordan kan du stille så langt? System spring charged up. Det er det jo. Det der, du har hardscope. Nej. Jo, det var det sgu da. Du missede den første gang, så hardscopper du. Sikke, rolig. Nej, du var så god, hva? Taber 15 af den. Kan det muligvis blive dårligt at køre det? Det kan det egentlig godt. Jeg vil lige lave et fighting kill der. På det. Waiting cash evac from CCP. Nå, jeg tror det var det for videoen. Så husk at subscribe og like videoen, hvis I kunne lide den. Så vi ses. Og del videoen med alle jeres venner. Ses.